Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der tænker jeg bare, at jeg vil lave en lille hurtig video på, hvordan man laver noget rust. En tutorial, eller hvordan forklare. Så kan I gå ind på Lillemor Mandemann Scootercross.dk og lave en fuld tutorial på, hvordan man laver rustet her. Men jeg vil i dag lige prøve at gøre det på det frontskjold der, jeg har. Nu er jeg færdig med at male den her, og jeg har pillet tape af, jeg har sat på, så den kun har det i midten, og så vil jeg lave sort og gul her ved siden, tænkte jeg. Så har jeg fået malet skjoldene rustfarvet, og jeg tænkte lige, at jeg ville prøve at smide dem på.
se her, så har jeg lige fået sat skjoldene på. Og jeg synes selv, at det ser rigtig fedt ud. Men jeg er godt klar over, at der er mange, der ikke er så glade for det her red look her. Men jeg synes altså, det er mega fedt. Men jeg synes sgu, det ser godt ud. Og det er sjovt at røre ved, så ja. Jeg tænker lige, at jeg vil prøve at lave en eller anden sej edit, så det kommer lige her.